Zimbabwes præsident Robert Mugabe skal stilles for en rigsret, et krav, der i dag kommer fra hans eget parti. Det kommer efter, at han overskred en deadline for at gå af som præsident inden kl. 11 dansk tid. På et universitet i hovedstaden har studerende i dag demonstreret mod præsident Mugabe. I går holdt han en tale, hvor mange regnede med, at han ville træde tilbage, men det skete altså ikke. Og det er heller ikke sket i dag, på trods af et enormt pres. We want him to resign, and we want a better Zimbabwe. We want a better future. Søren Bendiksen, sådan helt kort sagt, hvad er så egentlig situationen i Zimbabwe her til aften? Jamen kort sagt, så er situationen den, at man stadigvæk har en præsident, der hedder Robert Mugabe. Man har også et land, der bliver styret af militæret, og så har man altså et parti, som Mugabe tidligere stod i spidsen for, som nu vil have ham for en rigsretssag. Det har været en helt utrolig underlig dag, fordi der har simpelthen været et hav af hele og halve sandheder, der er fløjet gennem luften. Men det vi må tro lige nu, det er, at i morgen så begynder Zimbabwes parlament, altså en rigsretssag, der skal fjerne Mugabe fra posten som præsident. Og den sag, den kan formentlig, hvis vi skal tro det partimedlemmerne siger, overstås på et par dage. Nu er Mugabe selvfølgelig en ældre mand, men altså, han har altså været der i 37 år, så hvor sikker kan man egentlig være på, at han sådan ligefrem bare forsvinder? Ja, man kan ikke være sikker på ret meget hernede, fordi ja, tingene de skifter meget hurtigt. Men man må dog sige, at Mugabe står i en situation, hvor han er blevet ydmyget temmelig voldsomt i løbet af den uge, der er gået. Først tager militæret magten fra ham, så bliver han smidt ud som formand for sit eget parti, samtidig med, at han skal se 100.000 vis af mennesker demonstrere mod ham på gaden. Så jeg har simpelthen ikke fantasi til at forestille mig, at der skal være en fremtid med Mugabe som præsident her i Zimbabwe. Men spørgsmålet er selvfølgelig, om han formår at trække tiden yderligere, og det tror jeg, at det er det spørgsmål, som rigtig mange stiller sig selv lige nu. Hvornår kan vi endelig være fri for Mugabe?